Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Daniel, fortæl lige i første omgang at sætte på ord på kampen, som vi vinder 3-2. Jo, men vi har lidt svært i starten, og ude fra bænken, der er lidt svært at ligesom kunne gøre noget derude. Man sidder lidt og tænker på, at ligesom hvad man kan komme ind og gøre, og ligesom lure sin egen modstander. Så der var klart plads til forbedringer, men som efter pausen, der kunne vi godt se, og vi kunne også mærke, da jeg kom ind, der kom vi bedre med, men til sidst, da de ligesom begyndte at presse lidt på, der kan vi godt mærke, det bliver lidt svært det her, men vi klarede den, så det var godt. Du blev skiftet ind i anden halvleg, og din første berøring, den sender den op i krogen, så prøv lige at fortælle os om situationen. Jamen altså, jeg kommer ind og stiller mig der, hvor jeg nu skal stå, og så havner den hos mig, og så tænker jeg egentlig ikke så meget. Den ligger godt, så må den bare have ind over nakken, og så havner den op i hjørnet. Et af de bedre mål, du har lavet? Ja, det vil jeg sige. Er du vant til at lave den slags mål? Nej, det er jeg ikke. Det er ikke så tit, at jeg er helt deroppe. Så når jeg endelig er, så er det da lækkert at få lov at vise, at man også kan lave mål. Du er en ny mand her i Nordsjælland. Du kom til for et par måneder siden i vinters. Prøv at fortælle lidt om, hvordan har det egentlig været for dig? Jo, men altså, det har været lidt svært her i starten. Der har været mange nye ting, som man skulle vende sig til. Og altså, niveauet, det er bare kun blevet højere af, hvor jeg er kommet fra. Så det har været rigtig godt for mig. Og selvfølgelig kan jeg også godt mærke, at der er mange ting, som jeg skal arbejde med. Og jeg er slet ikke der, hvor at jeg kan spille og kommer til at spille fuld kamp endnu. Fordi at der er så mange nye ting, som jeg skal ind og vende mig til. Men jeg kan godt mærke, at det ligesom stille og roligt begynder at komme, så det skal nok gå. Let's go!